Er du klædt lun på Jørgen? Nej. Han er ellers helt vild med dig. Jamen, der er andre, jeg bedre kan lide. Hvem? Det ved jeg ikke. Der er i hvert fald bare andre, jeg bedre kan lide. Niels Ole? Jeg viser, hvem jeg godt kan lide. Og hvorfor? Nej, Søren Roland. Og det er, fordi han lugter så godt. Hvor ved du det fra? Det kan jeg da lugte. Hvem er så forelsket Willy Bonde? Willy Bonde? I hvert fald ikke mig. Tænk så, at det hedder Willy Bonde. Det må være forfærdeligt. Willy Bonde. Det er nok derfor, han er maskinklippet. Tænk, hvis jeg blev gift med ham, så kom jeg til at hedde Elin Bonde. Hvem er det som Lene Bonde? Pyha. Annemette Roland, det lyder i hvert fald godt. Og det lugter godt.